Sommeren er over os, og vi kigger igen indenfor hos nogle af områdets store madører. Denne gang serverer Hotel Dagmar kammuslinger, pakket ind i jordbærernes søde sommersmag. I dag der skal vi lave smagen af sol og sommer, som jeg vil sige. Vi skal lave noget med kammusling og jordbær. Så har vi fået lidt dejligt friskplukkede norske kammuslinger, som vi lige vil åbne. Start lige med at lægge kniven ind under forsigtigt og lige at løsne muslen op der. Det vigtigste er, når man får sådan nogle friske varer herhjemme, at man lige konstaterer, at duften den er, som den skal være. Den dufter af frisk hav, lige som den skal. Så løsner vi lige den her forsigtigt fra her nede i bunden. Det kan godt være, at den sidder lidt godt fast, så kan man lige forsigtigt skære den løs. Så sidder der lige en lille muskel her, som det gør, den kan åbne og lukke, så den fjerner vi lige med det samme. Så skyller vi lige, inden vi skal tage rimpen. Nu har vi de her helt friske, dejlige, lækre kammusling her, som vi lige vil rime lidt, så vi giver dem lige lidt sukker. Hvad vil der ske, hvis man kun puttede salt på? Så kun, hvis man nu får tænkt kun putte salt på det her, så vil det hurtigt blive for oversaltet, så du ikke rammer balancen i det. Så det er meget vigtigt, at man tilføjer en eller anden form for sukker. Man kunne sagtens have marineret med en eller anden form for sukker, altså honning eller en eller anden lille ting. Så lader vi dem her stå og trække kvarter, så de er klar til tilbage. Så skal vi lige lave sådan en lille lime sirup til vores jordbær, som jeg lige vil lave nu her. Så tager lige lidt dejlig frisk lime, både skal og saft. Så har vi lige sådan en dejlig akaciehonning her. Og så har vi lige lidt langpeber her. Så vil lige vælge lidt af. Nu starter vi lige med at proppe en smule i her til starten, og så smager vi på den løbende, så det ikke bliver for krydret. Nu lige sætte den over, så skal den lige op og koge en gang, og så smager den lige til med langpeberen, om den er der. Så har jeg lige lavet sådan en klassisk marmelade, helt uden krydderier den her gang, for at holde smagen på jordbæren. Lige ud over det, så vil jeg give en lille smule timian, så der får en lille frisk timian her til at ligge og hygge i. Det er meget vigtigt, at lagen er iskold, så vi ikke får overtilberedt vores grønne jordbær. Så sætter vi dem lige på køl her, så kan de godt sagtens stå, og de kan stå rigtig lang tid selvfølgelig. Men et par timer, så er de i realiteten klar til at blive brugt. Ja, så har vi lige smagt den til. Vi giver lige en lidt mere langpeber her. Det er meget vigtigt nu, når man bruger for eksempel peber, at man lige får den op at koge igen, for lige at få peberen til at udvikle sig ordentligt. Hvis du bare tilsætter det koldt, så får du ikke samme effekt, som hvis du giver den varme. At vi bruger selvfølgelig langpeber, da den er, hvad skal man sige, lidt mere aromatisk i smagen. Knap så skarp som almindelig sort peber. Og så passer det bare godt til lidt mildere retter og dessert og forskellige ting, man kan bruge til. Så nu har vi haft den op at koge igen og smagt den til. Så sætter vi lige på køl, så den kan sætte sig lidt. Så har det lige stået her og trukket et lille kvarter 20 minutter tid, så nu lige lave med nogle mundrette stykker, så de er spiselige. Så vil vi anrette vores svar på sol og sommer i Danmark. Så starter vi lige med lidt jordbær her. Så laver vi lige sådan lidt skiftevis her, for at få noget mønster og farve på det. Dejlig, friske, vilde stemmorsblomster, vi får plukket af vores dejlige urtemand, Niels Ole, som kommer og plukker friske urter til os hver dag. Så har vi lige lidt dejlig frisk skovsyre, både blomsten og bladene, det gør noget helt magisk for retten. Så velkommen. Min morgen den starter med, at jeg går rundt, og så retter jeg afdelingen af. Hvorefter vi fylder alle varer op, så kommer vi for friske varer hver dag, 7 dage i ugen. Og så handler det rigtig meget for mig om, at alle varer de skal være friske, og vi er over det flere gange om dagen. Hos Meny i Hjerting tager man fra jord til bord helt bogstaveligt. Her kommer frisk opgravede kartofler, gulerødder og friskplukkede ærter i butikken hver dag, hele sommeren igennem.
Det er rigtigt. Vi tager fra jord til bord bogstaveligt. Vi har avlere, som hver morgen de starter op rigtig tidligt, det er lige fra klokken 4-5 stykker, som går ud og plukker salater, tager kartofler op af jorden, og så kommer de direkte herud i butikken og leverer. Men kræver det ikke også meget af jer? Jo, det gør det. Det kræver, at vi hver dag har daglig kontakt med vores lokale avlere, så de hver dag kan komme og levere helt friske varer. Og det er i hele butikkens åbningstid. Det er fra morgenstunden af, skal vi vurdere, hvor mange der er. I løbet af dagen skal vi vurdere, og om aftenen igen skal vi vurdere, hvor meget skal vi have til dagen efter. Så og vi kan sagtens få friske varer 2-3 gange om dagen. Men så er det jo ikke altid det samme? Nej, det er det ikke. Der er tidspunkter, hvor vi har salater. Der er flere forskellige slags. Andre gange kan det være glaskål. Det kan være broccoli, det kan være gulerødder. Det er lige hvad der er klar på dagen. Det vi er sikre på, at vi kan få hver dag, det er salater, kartofler og så vores jordbær. Og der er også levering flere gange om dagen. Så er I også lokale æg? Ja, det har vi nemlig. Og her har vi simpelthen mulighed for, at du kan købe et æg, i stedet for at du skal have en hel bakke. Så kan du købe lige det antal æg, som du gerne vil have. Og det får vi hver dag. Og høns, der har det rigtig godt. De ser i hvert fald glade ud, når jeg er ude at besøge dem. Så har vi også vores alternativ til sukkerslikket, hvor vi har nødder, vi har Turkish Delight, vi har tørret frugt. Der er også nogen, der bruger nødder til deres mysli om morgenen. Og igen kan man selv vælge, hvor meget og få lidt, man vil have. Og friskpresset juice? Ja, det har vi også. Her har vi en lille flaske og en stor flaske. Der er 1 liter og 25 ml. Og det er også, hvis du er en, så er en liter måske for meget. Og der er den lille jo rigtig god. Og så er der også nogen, der vælger det lille, fordi så har de friskpresset hver eneste dag. Og så gør I også noget for dem, der er kun en eller to? Der har vi vores skåret frugt, hvor vi har mellem 4-6 meloner. Det kommer lige an på hverdags sæson. Og det er simpelthen bare nemt, det er nemt at have med på farten, og det er jo ikke alle, som lige kan komme igennem 6 forskellige meloner på en gang. Så er det her et godt alternativ. Og der skærer vi hver evig eneste dag. Og samtidig så er vi også begyndt at sælge halve meloner, så vi også tager ud og ser dem, som ikke kan komme igennem en hel.